Nikolaj Madsen et ærgerligt 3-0-nederlag på hjemmebane mod AB. Hvordan oplever du kampen i dag? Første halvleg synes jeg egentlig fungerer fint. Det som vi har snakket om inden kampen, det var, at vi skulle lukke af for deres spil i midten af banen, og det fungerer faktisk fint. Og vi får lagt noget pres på deres, eller på nogle indkaster, på nogle hjørnespark nede deres ende. Så alt i alt første halvleg synes jeg faktisk var fint. Men udover det, så kommer vi skidt ud til anden halvleg, og de får 2 nemme mål inden for 2 minutter, og der knækker vi lidt. I løbet af kampen blev du kåret til Sønderjyskes bedste spiller. Hvad betyder det for dig? Jamen, det er selvfølgelig dejligt. Et dejligt med et skulderklap, men omvendt så kan jeg ikke bruge det til så meget lige nu. Jo. Vi står med 0 point og har tabt 3-0. Programmet blev præsenteret af Odset.